Hej og velkommen til parcellet. I dag vil jeg gerne vise jer den nye pusletaske fra Kammer Copenhagen, som jeg lige har fået på lager. Den fås i den her navy variant, og den fås i en sort. Og hvis I lige kommer lidt tættere på, så kan jeg vise jer nogle af de rigtig gode detaljer, der er ved tasken. Hvis vi starter udvendigt fra, så har vi en lynlomme ned her foran, lige til nøgler og de mindste ting. Bagpå har vi en større lomme, som lukkes med en magnetlukning. Hvis vi så åbner tasken og kigger ned her, så har vi super smart to lommer, som man kan komme til uden at skulle have hele pusledelen ud. Og yderligere to lynlommer på indersiden. Vælger vi så at lyne hele tasken op, så får vi pusledelen ud her. Igen med de to lommer, og det her det lukkes med velcro. Og når vi åbner den op, så har vi et super blødt pusleunderlag til barnet, som består af et lag i økologisk bomuld. Det kan man også tage af. Og indvendigt der er der en madras med vandafvisende betræk. I siderne af tasken her er der også en masse gode lommer, som igen lukkes med magneter, så tingene ikke falder ud, når du har det nede i tasken. Hele pusledelen kan tages ud af tasken igen med magneter, så den kan fungere for sig selv. Og så kan vi faktisk have tasken, når vi er færdige med at pusle vores barn, så kan vi bruge den som en almindelig weekendtaske, turtaske osv.